Bravo. Dejligt, det er en dejlig sang. Ja, det er en skøn sang. Ja. Godt fortolket. Nå, jamen, det var dejligt. Ja. Virkelig skønt. Ja. Tusind tak, fordi du kom og sang med os. Så vil jeg gå i isolation. Direkte. Og selvom du passerer start, modtager du ikke 2.000 kroner. Nej, vi modtager slet ikke noget. Det kunne vi snakke lidt om. Det er pludselig blevet positivt at være negativ. Ja. Ikke? Det er mærkeligt. Aldrig har man da været. Men du må ikke stikke af. Du må ikke stikke af. Nå. Fordi vi skal nemlig lige, runde af. Fordi håber I nød det lige så meget, som vi gjorde her i studiet. I morgen der er der den gode nyhed, at der synges vi heldigvis ved. Ja.